Når du har modtaget din kontrolboks, ser den sådan her ud. Jeg starter med at pille låget af. Vi monterer vores strømkabel oppe i venstre hjørne op ved power. Så skal vi have monteret vores telestater. Så har vi den blå ledning nede ved de blå streger. Og de brune ledninger op ved de brune streger. Vi starter med at sætte strøm til vores kontrolboks. Så blinker den i netværksstatus for at indikere, at den er søgbar. Holder vi koordinatoren inde, så den blinker rødt. Så lyser netværksstatus konstant grønt for at indikere, at den har fundet koordinatoren. Så sætter vi batterier i vores rumtomstat. Giver lidt enkelt rødt lys for at indikere, at den er tændt. Og bag på rumtermostaten er der en sort synknap. Den holder vi inde, indtil rumtermostaten begynder at blinke rødt. Sådan der. Så leder den efter koordinatoren. Og når den lyser konstant rød, så indikerer den, at den har fundet koordinatoren. Selve oppegningen, den sker med drejknappen. Vi starter med at dreje den ned på 5 for at vælge, at det er kontrolboks nummer 1, vi skal parre med. Den reagerer med et grønt blink. Så lader vi den blive på 5 for at indikere, at det er ingen gruppe, der skal parres med. Vi giver den et tryk om synk, og så reagerer den med et grønt blink igen. Så vi vil gerne have den til at styre zone 1, så vi lader den blive på 5, giver den et tryk om synk, og så reagerer den med et grønt blink igen. For at kontrollere vores rumtermostat er parret korrekt, skruer vi den lige helt op. Og så reagerer den med et varmt kald over i zone 1. Så vil vi parre vores rumtermostat med zone 2. Holder synknappen om bagpå inden, indtil den blinker rødt. Så lyser den fast rød for at indikere, at den har fundet koordinatoren. Starter ned på 5, giver den et enkelt tryk om i synk. Så reagerer den med et grønt blink. Giver den et tryk mere. Og den reagerer med et grønt blink. Nu skal vi vælge zone 2 på rumtermostaten. Så der drejer vi drejknappen op på prikken mellem 5 og 10. Giver den et tryk om i syn. Så reagerer den med 2 grønne blink. Rumtermostatens lysdiode, den vil ikke lyse under normal drift. Det lyser hverken, hvis vi skruer ned eller op på varmekald. Den vil kun blinke rødt, hvis der er lav batteri eller den har tabt pejlingen. I forhold til batteriskift på vores rumtermostat, der sætter vi bare de nye batterier i. Og så reagerer den med et grønt blink for at vise, at den har fået batteri igen. Det er vigtigt under batteriskift, at vi ikke trykker på synknappen. Det gør, at oppegningen med kontrolboksen den slettes. For at kontrollere, at rumtermostaten den har forbindelse til kontrolboksen, så skruer vi den bare op fuld skrue, så vil kontrolboksen tænde, når den har forbindelse igen. Der kan gå op til et kvarter, før at rumtermostaten har forbindelse med kontrolboksen igen.